Yes. Jamen, det her det er så min drivhus. Hvis jeg har set min første video, så kunne I se, at de var meget, meget mindre. Som I kan se, at tomaterne er blevet en del større. Det gælder også i kurkerne. Og det har jeg min vindueplante. Den står lige der. Men i dag vil jeg gerne vise jer lidt mine auberginer. Jeg har allerede spist en del af den. Så, og her har vi så tomaterne, som er på vej ud. Og her, lige om på den side, sådan, der har vi en agurk lige her. Den skal jeg så lige skære. Sådan. Her er den så. Dufter enormt godt. Det er så resultatet af min agurkplante.